Nå, hvordan går det så med din gamle far? Tjov, det går vel. Nej, det går sgu ikke rigtigt. Han har stillet træskoene, har han. Nå, det er fandme ked af at høre, altså. Ej, det skal du ikke være ked af. Det var en stille og rolig proces. Der er ikke noget der. Jeg kan ikke finde på noget. Du skal jo bare tænke ud af boksen, jo. Ja. Det er stadig ikke finde på noget. Plus B anden er lige med C anden. Jeg forstår det ikke. Dreng, det er jo så let at forstå. Nu går jeg lige ud i 5 minutter, og så må jeg lægge hovedet i blød, og så kommer jeg tilbage. Nu. Og så er vi enige om, at så er det A, den her, ikke? Jo, det må være rigtigt. Okay, så kan vi videre til B. Det må så være den der. Ja, okay. Den er jeg med på. Ja. Og så får vi jo så den her side. Det må være... Ja, det er perfekt. Ja, vi fatter det nu. Det er fint. Super. A few moments later. Det ser sgu godt ud, dreng. Men hvor fanden er Martin? Jeg ved det ikke. Hey, hvad laver du? Nå, ja. Jeg søger bare lidt rundt på nettet. Surfer på net. Først så spreder du benene for at lokalisere hullet. Så skal du så kunne komme ind i hullet. Det du gør, hvis hullet er for stramt, så stikker du 1 eller 3 fingre, 2 fingre måske, ind for at prøve at se, om der er plads nok. Hvis der stadig ikke er plads nok, så er det sidste du gør, det er at fugte hullet, så det åbner sig op. Nu er vi klar til at putte fyldet ind.